To vagabunder, Vladimir og Estragon, sidder under et træ ved en korsvej og venter. Vi er i slutscenen i Samuel Beckets teaterstykke, mens vi venter på Godot. Efter at have ventet i lang tid, beslutter de sig sidst for at gå. Kom, lad os gå, siger Vladimir. Ja, lad os det, siger Estragon. Alt imens de begge bliver siddende. De to vagabunder har ventet på Godot i flere dage. Hovedpersonerne har i to dage i træk fået besked om, at Godot kommer i morgen. Men han kommer aldrig. Rigsfællesskabet står ved en korsvej, ligesom hovedpersonerne, imens de venter på Godot. Spørgsmålet rejser sig. Skal de, hovedpersonerne i teaterstykket, handle eller vente på bedre tider? Skal Danmark og Færøerne handle eller vente på bedre tider? I min optik er der ingen tvivl. Vi skal være handlekraftige. Intet kommer af sig selv. Vi er i en situation, hvor vi har nået en grænse inden for nuværende rammer. Skåret ind til benet, så er det Færøernes ønske om at agere mere selvstændigt på udenrigsområdet, der er en af de store knaster. Knasterne volder til spændinger i rigsfællesskabet. Derfor glæder det mig også, at statsministeren i sin åbningstale sagde, at vi har et fælles ønske om at udvide Færøernes og Grønlands muligheder for en egen udenrigspolitisk stemme. Dernæst var det også positivt at høre fra rigsmødet her i sommer, at paragraf 6 i hjemmestyreloven bliver aktiveret for første gang. Et drastisk og modigt træk, fordi paragrafen aldrig er blevet brugt før. Men efter noget betænkningstid, så er jeg nået frem til, at det er en nødvendighed for at få afklaret, om Færøerne kan få medlemskab i WTO. Og afgørelsen i tvistløsningsnævnet, som det så mundret kaldes, vil få stor betydning for Færøernes fremtidige ageren på udenrigsområdet. Og jeg er jo født optimist, så jeg tror ikke på, at man vil iværksætte et så drastisk redskab uden en forhåbning om en positiv konklusion. Så jeg ser frem til, hvad konklusionen bliver, og få afklaret, hvad vi kan inden for de nuværende rammer. Ser vi tilbage på rigsfællesskabets historie, er lærdommen, at meget kan lade sig gøre. Modsat hovedpersonerne, imens vi venter på Godot, har vi haft politikere, der tør handle. At træffe store beslutninger kan være svært, men det er så sandelig også svært at stå i en uafklaret situation. Den amerikanske eksistenspsykiater Evan Yalom siger, at en beslutning kræver handling, og det ikke er godt nok, at du flirter med tanken om en forandring. Store beslutninger kræver vilje og ansvar. Hjemmestyreloven er et eksempel på, at man fra færøsk og dansk side har taget ansvar og haft en vilje til at få det til at fungere. Fra tid til anden har man jo hørt argumenterne om, at hvis vi fortolker grundloven strengt, så kan vi ikke engang indbetale skat eller kræve skat inde på Færøerne. Men man fandt en løsning. Et andet eksempel er, da daværende statsminister Poul Schlüter tog en politisk beslutning. Færøerne havde flere år et ønske om at overtage råstofferne i undergrunden. Kronjuristerne sagde nej, men til sidst skar Schlüter igennem. Man fandt en løsning. Dermed var vejen banet for, at Færøerne overtog råstofferne i undergrunden. Var det ikke sket, kunne situationen have udviklet sig til en krise i rigsfællesskabet, og det vidste Schlüter godt. Men hvad gør vi nu, når vi igen står ved en korsvej? Mit parti i Sambandsflokkurin er kommet med et bud på, hvordan vi kan modernisere forholdet i rigsfællesskabet. Det ligger jo i vores DNA, at vi vil styrke og bevare det. Moderniseringen bygger på stordriftsfordelen i nyt fællesskab og med retssikkerheden i fokus. Vi mener, at nogle sagsområder stadig skal være fællesområder. Det er altså grundloven, valutaen, kongehuset, retsvæsenet, politi, anklagemyndighed og kriminalforsorgen, uden at sikkerheds- og forsvarspolitikken skal delvis være fællesområder. Den færøske del af udenrigspolitikken skal styres fra Færøerne, og vi bør ligeledes have bestemmelsesret på forsvarsområdet, når det kun gælder Færøerne. For eksempel, når det kommer til militære installationer, som en radar for eksempel er. Der er også brug for en ny hjemmestyrelov, måske en selvstyrelov. Loven skal konkludere, at hvis Færøerne ønsker at løsrive sig fra Danmark, så skal det Færøerne selv, der som skal afgøre det, selvom jeg personligt vil begræde det.
Udenrigs-, sikkerheds- og forsvarspolitik skal ligeledes stadfæstes i den nye lov. Vi foreslår ligeledes, at en kommission mellem Danmark og Færøerne nedsættes for at udrede, hvordan vi når disse ønskede resultater. Vi som parti har et bud på, hvordan vi skal styrke rigsfællesskabet godt, og jeg vil elske, at andre partier på Færøerne også kommer med nogle konstruktive bud på nogle ændringer, uagtet hvad tvistløsningsnævnets konklusion bliver. Men vi går nu ind i et nyt folketingsår. Et år, jeg ser rigtig meget frem til. Og et af de områder, som jeg personligt vil prioritere rigtig højt, er forholdene for det færøske politi. I dag er politiet et fællesområde, hvor beslutningerne ligger i Danmark og hos os her i Folketinget. Det skal vi huske. Som jeg så ofte har sagt, så mener jeg, at det skal forblive sådan, men det kræver, at vi lytter og prioriterer forandringer og forbedringer. Forbedringer er der brug for, og Færøernes politiforening har længe udtrykt en utilfredshed. Utilfredsheden bunder i, at de ikke kan udføre det politiarbejde på en tilstrækkelig vis. Jeg har derfor i dag et brev med fra formanden for Færøernes politiforening, som jeg vil læse op for jer. Kære politikere, da jeg fik mit job som politibetjent, sagde rigspolitichefen til os, at nu var vi en del af verdens bedste politi. Det var stort, og vi følte os beæret af at være en del af verdens bedste politi. Men anno 2024 har politiet det ikke så godt generelt, og nu høres ordene verdens bedste politi desværre ikke så ofte. Færøernes politi har millionunderskud. Budgetanalyse udfærdiges med henblik på at tilpasse politiet til underskuddet. Fleste politiafdelinger er underbemandet, og PT ser vi en masse flugt, orlov, sygemeldinger og direkte opsigelser. Normalt var dette et livsjob. Færøernes politi har ingen efterretning og analyseafdeling og begrænsede loknings- og søgemuligheder, med den konsekvens, at politiet ikke kan forebygge og få nødvendig viden om, hvilke personer kommer til Færøerne, eller hvad tendensen er på Færøerne i forbindelse med organiseret kriminalitet over landegrænserne, radikalisering osv. Udover alle almindelige politiopgaver og sager, så har kriminalitetsbilledet ændret sig voldsomt. Politiet har i dag over 1000 særlige underretninger, som kan indeholde sædelighedsovergreb mod børn, og over 1000 økonomiske efterretninger. Formåen og bemanding er kun til, at en person arbejder primært med disse særlige underretninger, og to personer arbejder delvis med de økonomiske efterretninger. Konklusionen er derfor indlysende, at Færøernes politi i praksis ikke lever op til kriminalitetsbilledet anno 2024. Jeg råber nu, værsgo, men den hensigt og forventning af det politiske system tager stilling til, hvad Færøernes politi skal kunne og indeholde. Med dette, værsgo, håber jeg, at de folkevalgte tager stilling til, om Færøernes politi skal være en begrænset udgave af dansk politi på Færøerne, eller om Færøernes politi skal være verdens bedste udgave af dansk politi på Færøerne. Således lyder formandens ord. Jeg har taget formandens brev til efterretning og vil gøre, hvad jeg kan for at få rettet op på forholdene. Jeg håber også, at I vil notere jer hans opråb. Politiet og retsvæsenet på Færøerne må være på samme niveau som i Danmark. Danmark har en pligt til at prioritere de nødvendige midler til politiet på Færøerne. Og så til noget helt andet. Vi er ved at være halvvejs igennem den her valgperiode. Og status på halvvejen er, at jeg har haft et rigtig godt samarbejde med jer alle sammen. Så tak for det. På tværs af alle partier. Selvom vi nu står ved en korsvej, så at sige, så er det mit indtryk, at man rent faktisk fra dansk side vil gøre meget for at forbedre forholdene mellem Danmark og Færøerne og i rigsfællesskabet. Inddragelsen af færøske myndigheder i forbindelse med sikkerhed og forsvarspolitik er et godt eksempel. Vi skal hele tiden huske at udvikle samarbejdet mellem landene. Lad os derfor være handlekraftige og ikke sætte os ned og vente på Godot. Til sidst her vil jeg tilkendegive mine støtte til den vedtagelsestekst, som er blevet fremsat af SVM-partierne. Tak for ordet.